Okay. Ja. På siden af jeg tror, det er meget større. Jiu-Jitsu! Jeg kan bare lige kigge til sammen med det. Og hele tiden bare snakke, eller i universitet. Ja. Mange gange, så jeg ned i jeres ryg, I kan ned i det. Bum. Det er helt af. Det er super tekst, der får at komme op på ryggen. Så ligger helt op på toppen af nakken. Yes. Så væk frem på mig. Væk på fødderne. Væk på fødderne. God. Ja. Og så kigger man navnet i hovedet. Tæt på. Og bare på støtten. Så op på skulderen, op på den skulder. Oppa! Stagger stanser, og så den folie foran, så det er skulder, vi skal til at fylde henover. Det står også her, så herfra. Og sådan op, men hvis de nye har ikke forstået, så er det bare sådan en vældig ting her, hvor man tager det her, så holder ned. Så herfra kan man virkelig etablere stille og roligt fast og sådan en intensitet.
Follow up. Så er det mest klassiske forsvar. Til et shot, det er et squall, så som nogle bruger til arrestled med det her wrestling shot, så kommer vi til at nægte ham at tage vores hofter, så vi skyder vores hofter tilbage og ned, og op igen. Så han kommer ind og prøver at tage vores hofter tilbage og ned. Young guy. Awesome. Nu til det nye. Så vi har fået hans albue ind til vores centerlinje. Vi har fået kontrol over hans hoved. Kom op her på vores top lock. Og han har taget sit defensive greb her. Vi er kommet ud på siden her, og vi har fået over, men vi har mistet kontrol. Han begynder at få sin albue på, og så inden han begynder at komme alt for langt væk, så er jeg allerede begyndt at transition med mit knæ ind imellem hans ben. Og fordi, når jeg får mit knæ her imellem her, så kan jeg så begynde at prøve at skubbe ham væk fra mig, så jeg kan få mere hjælp af med den der. Og så bare nu over på hans knæ, og på mit bryst, men ikke tænk på at bruge armene alt meget, nu hele kroppen. Og så begynder du at få det her knæ længere, den der vej op. Og så begynder du at få dine tæer op på hans hofte på den anden side. Og som du kan se, så begynder mine knæ virkelig mine knæer. De gik fra at pege den der vej, til at pege op mod loftet. Og hans knæ er nu oven på min mave. Og jeg har to 2-on-1 greb herfra, så jeg kunne kontrollere ham. Jeg har min venstre her og min højre hernede. Og så herfra kan jeg så tage det her ben her, og så placere det under her, i det der hedder en X-guard. Og der kan jeg begynde her. Skubbe op lidt, så tage det her knæ. Så vi ender bare her i X-guard. Knæ på den side, knæ på den der side. Herfra så har vi så rigtig god kontrol til ham. Når mindre det du bliver til at lave den her på, så kan jeg begynde at få folk til at komme på deres med noget vægt på armene. Det er missionen herfra. Vi kan få deres vægt på deres arme, og så ser vi, hvordan vi laver den der fede transition der. Godt. Men en gang til.
Vi laver det samme som før. Vi har fået albu her. Kontroller her. Bum. Toplok. Transition ud til siden. Bum. Men Kevin han begynder at komme væk fra armbar. Vi får knæet ind. Vi skubber ham ud. Får vores knæ op. Så også begge vores knæer peger opad. 2 på 1. Ekstra herfra kan vi tage den her kop over hans knæ. Og så fylder på et knæ på den side, et knæ på den side. Den er der, og den ender op på hoppen. Så vi prøver at få ham off balance. Nogle spørgsmål? Er I great? Ja. Den ikke her fødder, de der fødder, der er op på den side. Ja, så op på det der. Yes. Så styrer du den her hånd, fordi når man godt counter her, og han begynder at lave noget sit-out og sprøjt i den ryg. Lige nu har du været for rygskål. Men den der, der sørger for, når man begynder at gå hen til nogen, så har man lov at holde tilbage gas i musik. Normalt, hvis man ikke gør det, så kan jeg tage det. Det er derfor det her. Den der, den kontrollerer lidt af hånden. Så lige nu, så kommer bare lige sådan en dag, hvor den der finder den der under. Så den her, den har du. Nej, det der. Det der er. Ja, og være tight. Så du får den der klædt op i dig. Så du kommer til at også lige break it. Yes. Den er yes, meget bedre. Sådan der, perfekt. Og så herfra. Yes. Så herfra. Yes. Nu tager vi den her. Yes. Nu er det ikke startet. Nu er det hver tid, ikke? Nu er det mest over smæk. Så det er det sørger for, at det kommer ud der. Nu prøver vi at begynde at få ham som slå. Så nu kan du mærke ham, at det begynder at blive den der bag hans. Og det er der, det begynder at tage til sig selv og slå ud. Selv og ud, jeg kan have for armen. Og når du har fået andre arme, så vælger du til hans sten. Så begynder at vende tilbage, og du forventer med spil, og så kommer du tilbage. Så går det til vores rum, den der. Den der kommer. Så kommer hans klæde. Og vi skal se, at der er flere, der er tøj på mig. Og det er over til noget af det. Det er betydeligt. Så er det godt. Ja, det er vildt. Men det der også. Det der også. Det er svært. Ja, det kører. Ja, yes. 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 Because it's got a point.
fod, ikke? Under din kan man her. Det er der, hvor du har der. Jeg sætter mig der. Du spreder mit ben, så har jeg konstant. Du er... Det er max. Den her mod, ja, den er også en top, der er længst væk, og den her syge, den er herfra. Så har jeg de her to hænder på den her, og den ligger over min mave. Og jeg skal sørge for, at jeg ikke mister knæ. Hvis hans knæ kommer på den anden side, her, så taber jeg det hele. Så jeg vil gerne det der at sørge for, at knæet aldrig forsvinder på mine selv. Så herfra, så tager jeg de her ben på. Og prøver nedenunder her. Vi skal se, at vi kan få ned og få den der glasværk. Så har jeg en på toppen og en på hans knæ. Så herfra kan jeg begynde at få hans vægt ned på hans så er det en position. Derovre og en hånd på en her. Ja. Er det ikke prøvkurier? Du skal sådan 10 ting, hvor jeg ikke er på det. Sæt til kameraet. Må du godt besøge til kameraet, så kommer du. Det er meget forvirrende det her faktisk. Kig på Sjølle. Kig på ham. Så dum han ser ud. Ja, man. Yes, rigtig godt. Og ja, yes. Så begynder han at forsvare. Han begynder lige så stille at komme op. Ja, så får du det der knæ ind i inside position. Yes. Og herfra, så kan du så begynde. Og så tage det her ben tilbage, svinge det over. Og så det vigtige er herfra, at du nu tager hånd her, hånd her. Og så begynder du, det der dimension nu er, det er at få hans op på dit bryst, ja, og det der knæ længere ind. Så længere ind i knæet. Og så indtil knæet kommer op i luften. Yes, og så flytter du til hovedet, og den her hofte over til den her. Med den her. Yes, perfekt. Og så tæt sammen med den, og så har du aktive hofter op i hans knæ. Du har sådan, at han ikke får knæet ud, ikke? Og fordi det er han i gang med, det har han fået sit knæ ud. Og så har du kontrolleret bare sådan her. Det er derfor, vi har den her turen rundt. Det får sørge for, at han ikke får sit knæ ud. Og det gør du ved at have godt fast med de her turen rundt, ja? Og sørge for, at din hofte de altid går op i hans knæ. Så du kan med den der, ikke? Ja, skub på den her, og så har du en god kontrol. Så det er svært for mig at flytte. Og den her god kontrol, den der så er, at du kan det der ben under dit højre ben. Så den der tager du under dit eget højre ben. Din højre ben bliver, så dit venstre ben tager under, og det er den her vej. Og så under. Yes. Yes, så nu har du en på hver sin side, det bliver ekstra. Så nu har du knæ der og knæ der. Og nu kan du så begynde at bruge dine ben til at skubbe frem og tilbage. Så tager bare dine knæer ind mod dig selv og væk. Prøv at lave en hul. Og så kan du så bruge det til og bruge dine ben også samtidig. Så skubbe frem og tilbage. Der.
til dine knæer. Ja, til knæerne ind til dig selv. Knæerne væk. Knæerne ind til dig selv. Og du bruger den der bagklamse. Brug den der dernede, ligesom jeg gør. Og den der på toppen. Og den der. Og så nu kan du prøve at bruge hans ben der. Og så tager du den. Holder der, ikke? Så begynder du bare selv. Det er også der, starte en. Det er sådan en, der siger, Webers mange gange derfra. Der er så meget lidt intuitivt. Nej, det er sådan noget, vi ved. Ja, det er præcis. Og du vil gerne have den der. Okay. Så den så må det fast. Men for mig næste gang. Godt. For det er det er det. Men der er jo så kommer vi herfra jo. Så vil du gerne have det der. Ja, så det kommer over der. Altså der hvor den her side ud af jeg kommer ikke med det. Så på den. Fordi nu har snart det over det så du det her. Og det der på det. Det er ikke to nogen der der så har vi så nu så den der under hans ben og inside position hvor vi skal bruge den til at trække sig selv ind. Ja, så prøver du at kontrollere den her. Og så yes, og så nu prøver og herfra kan vi både sweep og bringe fra. Men han er ned ved grip, så begynder han at rejse sig opad. Hans hoved går opad. Ja. Og så prøver at bygge lidt mere. Og så fordi du kan mærke hans opad, alle mulige begynder at forsvinde, fordi han begynder at tage hovedet opad. Så tager du knæet her. Og du bliver lidt og du tager dit knæ hele vejen ind til yes. Og så tager du det her, og så fik det over ballerne hans og så tager den her, klap til dig. Yes, og så herfra, så bliver missionen der bare at trække hans igen op på dit bryst, imens du får dit knæ længere og længere. Yes, knæ det, og knæ den her, knæ. Det er den anden, yes. Og så kan vi få dit knæ, imens du trækker på den her vej. Så meget på dit knæ, så trækker mod loftet. Pissegodt. Og så har du nemlig din strategi, og så får du din tær til at komme over på den her side. Yes, lige på den side. Perfekt. Og så den her, den kontrollerer. Så den her, den kontrollerer. Den her hånd, den her kontrollerer. Pissegodt. Og så er det min person der, der bare sådan varm. Så fordi hvis han kan klæde ud, så kan det ikke. Og det er pissegodt. Så nu kan du begynde at brænde til at lukke. Så den kommer af. Ja, så du bare nu der. Den her fod. Under din højre start. Og så op på din tær. På den her side. Under din højre ben til tær. Under din fod. Her. Yes. Og så og du kan mærke, at det bliver nemmere, når du går den der vej. Hvis du går den der vej. Og så kan du få din tær. Yes, lige til det der. Yes. Nu har du noget, der er lidt til at få tær til den her side. Og jeg får tær på den her side. Det kan være lidt ekstra. Så det er pisse godt. Og så nu kan du bare, det er bare at du holde den her kammer bare, så sæt den over til. Så du skal den der hånd her, og komme her i skuden. Og så bare begynde at nu kan du begynde at bruge sådan her. Yes, til at sige, okay. Okay, gutter, ikke blive discouraged af, at den her den er svær. Det er en svær at mærke teknik, især fordi det er ikke sådan en intuitiv mening som et rear naked choke eller en armbar eller sådan noget der. Det her det er mere sådan noget, man lærer ved at gøre det. Det giver ikke så meget intuitiv mening, før det så gør det til sidst. Så ikke blive discouraged af det. Det er en, der kræver nogle reps og noget familiarity, du har med. Så. Her, vi har den her, det er vores top lock. Vi begynder at komme på siden her. Og som du se, hele tiden ved alt, når vi er på jorden, når vi er under nogen,
så virkelig, så vi kan se med min ryg, jeg er oppe på mine skuldre, så jeg prøver at få sådan lidt af min ryg til at røre jorden som muligt. Det gør, at jeg kan bevæge mig mere frit og uden at bruge så meget energi. Whoop, heroppe. Og nu mister vi så desværre albuen, den begynder at fuck, men jeg giver ham ikke bare helt, fordi hvis den kommer for langt væk, så bliver det svært at lave. Men jeg begynder allerede her, tage mit knæ dybt ind, og herfra kan jeg svinge den over, hvis jeg vil. 2 herpå. Herfra er det vigtigt bare at få min. Jeg kan bare extende mig selv, samtidig med, at jeg falder over til den her side. Fordi jeg vil gerne have hans knæ op på mit bryst. Whoop. Og samtidig får jeg mit knæ her op og pege. Og jeg har, som I kan se, mine tæer her, de er på hans hofte på den anden side. Og grunden til, at de er der, det er sådan, at han ikke kan tage min ryg. Der, så monitorerer jeg hans gang den her vej, og den her, den monitorerer hans hofte her. Så nu har vi dobbelt kontrol, og vi har dobbelt kontrol på hans fod her. Her er det vigtigt, at hans knæ ikke kommer ud på den anden side. Hvis Kevin får knæ derud, så har vi tabt alt. Så derfor er vi aktive med vores fod med at backheel. Så vi se, bum, så træffer jeg, kommer helt naturligt op i ham. Og den anden, den er også aktiv med at skubbe ind i ham. Så vi tager skubber ind i ham her, og min hæl backheeler ned i ham, og jeg har kontrol her. Det gør, at jeg har god kontrol. Hvis Kevin går fremad, så er jeg bare connected til ham, så han kan ikke få sit knæ ud særlig nemt. Og så herfra, så vi det her ben. Whoop. I skal ikke lave så stor en ark, det er bare for at jeg overdriver det. Og så får jeg den under jeres højre ben her, hvis jeg ikke griber hans venstre ben. Og herfra, så er det så det her over knæ, ben her, knæ her. Så vi har det her ben til at vi begynder at syde ham. Begynder at få ham lidt ud af balance. Det er at trække knæene til at stille og tage skæld dem og sådan der. Og så nu kommer du til at se den fede transition, hvor vi er, nu er vi normalt ikke skarp, men nu tager jeg det højre ben ud. Og så bare det eneste gør, det tager den bare ud, og så tager den under. Det er det eneste, der sker. Nu er den oppe på hans hofte, og nu er den der. Det eneste, der sker, det er, at den bytter plads. Højre kommer bare under den anden. Det er det eneste, der sker. Bum. Fordi det, der gør, at jeg får bytter pladsen, det er, at jeg vil have det her ben op på den anden side af det her ben. Og det kan jeg kun, hvis den er nederst her. Fordi nu er målet, at jeg gerne vil have mit ben på den anden side af det her ben her. Og måden, jeg gør det på, det er, at jeg tager mine knæer til mit eget bryst. Sådan her, så jeg får hans hofter over mig selv. Og du kan skyde det her ben. Bum. Så snart det kommer på den anden side af knæet, så kan jeg fange hans knæ, hans bagside af hans knæ med mit knæ. Bum. Nu har jeg begge hans ben. Og herfra lukker jeg bare det der en triangle eller en Chicago. Og så falder jeg bare den der vej. Så nu har vi 2 ben kontrolleret. Og så herfra kan vi gå efter ben. Se. Whoop. Alle her, det bliver bare det samme. Whoop. Dernede midten. Whoop. Knæ opad. 2-on-1. Back heel. Her. Whoop. På den her. Over knæ her. Vi kontrollerer ham rigtig godt. Højre ben. Jeg kommer ned. Vi får hans hofte over. Vi kan tage den her med, vi flikker på. Så tager han det der. Nogle spørgsmål? Alle spørgsmål. Spørgsmål? Mange spørgsmål. Vi prøver det bare. Altså, vi siger ikke at blive discouraged af, men det kan det her, fordi den er lidt tricky. Og som jeg siger, det giver ikke så meget mening. Hvis man, det er virkelig om at prøve at mærke hele tiden, hvor vægten den er henne, hvor hans center of gravity er. I vil gerne have en center, især når jeg kommer herned og ligge på, hvor jeg har X-starten her. Så det er virkelig gerne have, jo mere hans center of gravity er her, jo sværere bliver det at lave det. Så vi vil gerne prøve at få ham skubbet hen, så hans center of gravity er over hans arm, og så bliver det alt meget, meget lettere.
flyt højre, simpelthen nederst. Og så herfra, så er det bare rund ryg, ikke flad ryg, rund ryg. Og så bare tænk på jeres knæer til jeres eget bryst. Bum. Og så når den kommer herop, så kommer I til at se, at hans ben det flyver. Og så skal I bare extend det her ben om på den anden side af hans knæ. Og så får I bare jeres eget knæ bag hans knæ. Og når I er bag hans knæ, så har I begge hans ben. Trekant. Ned. Og så. Se på noget derfra. 3, 2, 1. Yes. Altså, det er fodbold, det er rimelig stærkt. Ja. Så nu skal du tage det højt. Eller man skal. Ja, fordi så skal man bare have det andet ben. Jo, så bare tænke på de eneste mission, der er ned. Var det bare en smiley fra anden side af hans det var ikke det, der var snart. og så gå på de knæ. Ja, så har han på bagsiden af hans igen. Og kommer til at øve den her bevægelse bare første gang i armen. Og så er man lige til at sove på ham. Så kan man give mere med mig. Okay, det var, som vi siger, når vi kommer til at gennemgå det flere gange, så kan vi give mere med mig. Men nu går vi til sparring, så tag noget. Jeg har til 4 og sådan der. Det er det er det ikke. Okay, gutter, det starter bare fra fuld arm. Og så fortsætter vi, så den der er midt i squat. Eller hvis min arm kommer helt ud af den arm, og det er væk, og det kommer fra den arm. Så hvis du kommer helt ud af den, eller hvis du er arm, så er du ikke. Kom, altså, hvad skal vi have? Nej, jeg tror Hvad skal vi starte i? Hvad skal vi starte i? Det er tandemetoden.
hvad du hedder. Ja. Bum. Så på den. Ja. Ja, ja. Det er det perfekte veje. Og hvem ikke der er aktiv med nu, for at få fladet rundt, for at være aktiv på det synes jeg er utroligt ben, der knærer. Ja, det er nu så bære det. Før der var det jo men nu kan du så skifte fødder. Så kan du skifte fødder. Så er det, nej, hop den bag. Og nu er det bare fødder. Over din egen hoved. Rundt i det. Og så skyder du. Hele ben. Bag og så skal jeg have det. Gør sådan her. Tag det her ud. Og så begge to. Ja, det der. Og nu løft over på. Og så på den der. På den anden side af det. Der er den der. Yes. Stak den ud. Og så tag. Og så kom rundt omkring. Ja, så tag mig til ryggen nu, til ryggen nu. Til ryggen nu. Hvor den er i ren ubalance, går til venstre, skål til venstre, skål til venstre. Chill. Stå på armen væk fra ham. Ja, c'est d'accord. Hvis du kan gælde og prøve gælletiden, så er det Ikke lidt af. Ja, det kan du også godt gøre. Du kan bare fingre i næsen, der ikke fingre i næsen. Fylder just for en bare lade en passe. Ja, nu kan du stå her. Se, nu er mit venstre, den er dernede. Og det er en god kontrol. Ja, så har du også men nu må den ikke lade mig stå. Ja, tak, Sjøl, du har den nu. Men når jeg så vil lave det der squeeze, jeg holder det der. Det er godt herfra. Ja, tak. Herfra, der er bare mit knæ. Bare lad ham få 3 år. Længere op, bror. Længere op. Okay. Jeg kan sig selv over på ryggen. Bare lad ham. Ja, tak, Sjøl. Skal vi slå os i triangle nu? Ja, reverse triangle. Hvor meget vejer du? Ja. Fuck, jeg fik meget hurtigt der.
Lad lige mig starte, du begynder. Så må lige vise, hvor smidt 65. Det er sygt. Altid. Så bare gør sådan her på den. Prøv at starte. Tak for det. Alle mine submissions, det er fra jorden. Bum. Bum. Turnér indenfor, helt rundt om. Godt. Jeg tror, jeg skal helt prøve det. Du er til enten mellem sten. Knæet til venstre. Knæet der findes på låret inden sig. Inden der. Så den anden, den er om på lårnakken. Ja, nå, det ved jeg. Den kan jeg ikke huske om. Jeg vil jo ikke engang godt huske skud på den jo. Men det kræver, at man starter rundt. Det kræver, at man har hernede i den her højde hele tiden. Det er lidt umuligt på den her højde. Det var jeg der med armen her. Jeg skal gå efter en arm, og jeg kan fucking lort. New partner. Same game. Det er det, han har været. For varm. Jeg kan forstå, at det er en forbered. Ja, det er fantastisk. Så det er noget, der skal ja, og så hugt til opad. Skub igennem. Skub igennem. Ja? Åh, fint.
Fordi før jeg til folk, der bare flyder ud af. Jamen det er jo alt sådan. Alt det om prøver kontrol. Ja, fordi det er jo nok det meget, for det der på galt næsten hver gang. En arbejde, når man skal svinge ben over. Det er derfor, vi laver den her. Hvis vi skal have en højere procentdel af, hvor du skal ramme nu. Der bliver det over den her, som vi har set der. Du har det også. Fordi man kommer ikke meget, hvis du prøver at direkte over. Det er så bare flyver bare over. Det er ligesom det er derfor, vi prøver at være så træt med den her. Nu kan du sætte ud af. Nu kan du ikke. Jeg skal ikke være over. Du kommer over en god vind. Så det er mega med meget det er så hejt og det der med at se så begynder man at lide Nej, men der er hul. Der er spring. Ligesom alt andet, det er bare web. Bare web. Okay, new partner, and now we're going to go to this is called a turtle position, where it looks like a turtle, and your job is to get a better position from here, you know, either back or get into side control, or you can also go front to headlock, and all kind of stuff, but you want to progress the position, and if we get to some known position like side control for more than 10-15 seconds or something, where you have secured it, then we're going to start over. But as long as you are in some kind of mixed grip, we continue, and if Lucas gets out of guard, we switch. Fine partner? No, it. Bare sådan noget. Det er 3 død. Ja.
Okay guys, new partner. Same game. Get some water if you want. Lukas. Tommy, same shit. Yeah, thank you. Du kender vel du er stærk meget. Så det samme. Så vil jeg Når du får en arm rundt om mig, så vil jeg prøve at lave den her. Det der gør, at jeg får det her, de fødder, jeg får den der. Hvis du får de fødder om bag mig, så får du den på bag mig. Så det er svært. Det er meget svært. Men når de fødder, de har på den fødder, ja. Så det er meget nemt. Så jeg vil væk under mig. Det betyder man det bare. Men det kan du undgå ved at få de fødder bag mig. Ja. Så du tænker, hvor det er nu. Så er det samme, det er også med ham. Når du selv får substitut, så bliver der skræt på min fødder, der fødder. Ja. Skal der så bare ud nu? Jeg bare sådan her, så får det tid. Ja. Det er sikkert, du er også mange, der gør det. Hvor det holdt her. Det er næsten alle reaktioner. Og rundt om hoppen stod der to. Det var griben. Det er ekstra, du begynder i 16 år. I gang. Minimum.
det er så du har tæt på mig. Så er det dårligt på mig. Ja. Så turtle. Og så har du, det ser mærkeligt ud, men du har faktisk fået en ben, som kan gøre ting. Men du sagtens fået en ben på et spil. Afhængig af hvor det er gode. Så når du er sagt, når du ikke er turtle, så vil du gerne komme helt ud på toppen, eller på de ben imellem. Nej, jo. Jeg får lige en sådan. Så jo, Vil du svare den første gang her? Mange? Der fik med ret benene på. Ja, det er lidt snart for mig. Det er bare web. Det er ikke bare de nok, jeg kan fortælle. Hvis for eksempel at vi er her, hvis vi bare vælger sådan noget, så er det sådan lidt 50-50, om du får noget ud af det. Så hvis du for eksempel kan tage den arm og prøve at åbne det her, så må du gerne bare bruge den underarm til sådan at skubbe op, og så kan du købe din fod ind, og så kan du trække ham ned, og så tager du den anden side. Så har du stor kontrol lige efter den anden. Hvis du ikke har den der, så er det min første ting, så er der ikke nogen choke her. Ja, okay. Før du brander folk ned på siden af dig, så tror jeg, det er meget større.
No chance. I fik dommer ikke ud. Lige begge bare hiver den den ultraskal. Det er den to kammerater har, og det var det. CT bare ikke ødelagt også. Bare, det kan ikke lide den måde, det er så specielt meget kronisk.